trong cam thế này sắp na đừng rai rắpจากออสเตรียพิซซ่าดาวนะเป็นยังสบายหนึ่งออสเตรียจัง Jeg vil fortælle lidt om aftens program. Jeg kan forstå, at der er flere, der har spurgt efter programmet. Men vi starter her om lidt over ved det andet lokale med noget kapitans ceremoni, som går ud på, at man beder om det godt og lykkebringende år. Og folk, som har lyst til det, kan bagefter gå over og tænde en røgtepind for at bede om et lykkebringende år. Klokken 18.00 lige efter ceremonien går vi i gang med spisning af kampucheanske lækre retter, og der er buffet nede for enden, hvor folk så har mulighed for at tage det, de ønsker, og der er forskellige retter, så det skal være til alle og enhver. Klokken 19.30 går vi så i gang med noget børneleg og konkurrencer, og alle børn, som har lyst til at deltage, er velkommen til at kontakte mig. Men ellers kan jeg love jer for, at der er nogle gode præmier, man kan vinde. Klokken 20.00 går vi i gang med noget kampucheansk dans, og det er nogle af os, som vil optræde lidt for jer, og så vil der være modeshow. Og klokken 21.00 vil der være noget lotteri, så alle, som har lyst til at være med lotteri, de kan købe nogle billetter, som så giver til at vinde en præmie. Og vi går rundt til alle bord, så alle har mulighed at købe og være med i konkurrencen. Kl. 22.00 går vi i gang med noget karaoke, og der vil være noget Khmer X-Factor. Vi lider lidt af X-Factor-feber i øjeblikket, så derfor så vil der også være med i programmet. Så alle, som har lyst til at optræde med en sang, er velkommen til.